ser jo stadigvæk masser af print, der bliver solgt. Vi er lige kommet hjem fra Berlin også, messen dernede, og camouflage fortsætter. Den har kørt rigtig længe, men I kommer til at se masser af det. Den her klassiske Gunnar-model, som er den mest populære og den mest markante, den elastik, vi er mest kendt for. Og den sidste heroppe, som er et nyt produkt, vi også lige har lanceret her. Den bred her er inspireret fra bokseverdenen, fra Rocky-filmene. Som sagt, så er det også en årsag til, at mange af de billeder, vi har taget med Patrick, er taget i det miljø, som han normalt er vant til, i et gammelt bokselokale ude på Christianshavn her.